Good morning. Vi er klar til gåtur her I Pasir Ris Park. Det er lørdag, 19th October. As Doris knows, because she asked me 5 times today, what day is it today? It's Saturday. It's 19th October 2019. It's double confirmed. Så vi skal gå en tur. Det er dejligt vejr, og det er formiddag, så vi har masser af tid. And we're going to Pasir Ris Park, som er en very nice park, but we haven't really walked that much, so this is kind of a new adventure for us. So more to follow. Vi tales ved. Hej hej. Nu vi inde I Pasir Ris Park. Det noget mere fredeligt end før, hvor vi gik ud på gaden. Og bare lige stemningsbilledet her fra parken. More to follow. Hej. Hej igen. Endnu et kort videoklip her fra Pasir Ris Park. Vi forsøger så vidt muligt at gå I skyggen, fordi selvfølgelig er det endnu en varm dag her I Singapore. Klokken den er 10.30, og solen står allerede, eller ikke allerede, men står højt på himlen, og det betyder, at når vi går I solen, så er det ulideligt varmt. Det er stadig varmt her I skyggen, men det er dog til at holde ud. Og så synes vi også, at det er en flot tur med de her imponerende træer på begge sider af stien. Det gør bare, at det er en flot tur. Slut for nu.